Sådan der. Vi er i gang. Fedt, mand. Vi har lige udvidet gruppen i dag. Normalt er det bare os to. Nu har vi altså fået... To mere. en voksen mand ind, og jeg har ovenkøbet yngre end os, ikke? Altså, Daniel Risgaard. Jeg har siddet, og så tænkte jeg, okay, jeg må hellere lige sådan læse op på, hvad er det egentlig for en menneske? Nu følger jeg dig, og derfor jeg spurgte, om du kunne tænke dig at være med. Mm-hmm. Jeg synes, du er enormt interessant og dygtig til det, du laver. Men er du sindssygt en track record, når man, du er 29 år, ikke? Yes. Dansk landstræner for, hedder det, naturlig bodybuilding? Ja, altså jeg har ikke selv navngivet det. Landstræner, jeg synes, det er lidt flot. Men altså, det var den titel, jeg fik. Ja. Ja. Personlig træner i hvor mange år? En af 9 år. 9 år. Ja, ja. Hvad hedder det? Siger man ejer eller vært for DFNA? Hvad siger man? Ja, ejer og promoter. Ja. DFNA. Ja. Laver også lige DN-coaching ved siden af, hvor at, der kan man så købe online-programmer, hvis man ikke lige kan yes. komme frem til en personlig træner. Yes. Og så skal man ikke være helt blind for at se, at du træner også en lille smule selv. Så du har... Det hænder stadig. Har jeg det korrekt, hvis jeg siger, at du har squattet 280, du har bænket 200, og dødløft 300? 300, ja. Hej, så er vi i gang, ikke? Så, det er faktisk et ømt punkt for mig, det der. Jeg havde jo målet om 300 squat. Og så fik jeg faktisk en fibersprængning sådan i TFL oppe i toppen. Ja. Og piv, mand. Ja, et ømt punkt, ikke at squat 300, ikke? Altså, jeg har set de der videoer, hvor det ser så vanvittigt ud. Vi plejer at starte med, at vi skal give Fresco et ord, som han skal rime på. Jeg ved ikke, Fresco han lever af at være freestyle rapper, så du får lov at komme med et ord som Fresco. Okay, det havde jeg faktisk glemt. Jamen, det skal ikke, at jeg levede af det, men jeg glemte, at vi starter med den. Det er sgu da rigtigt. Ja. Jamen, spændende. Og gerne svært. Okay. Det lyder godt. Altså, du siger simpelthen, er det bare et andet ord, du skal rime med? Altså, laver du en freestyle ud fra det? Ja, lige præcis. Han laver en freestyle ud fra det. Jeg skal finde et ord, der rimer på det. Normalt så skal jeg bruge et helt minut på at rap om det emne, ikke? Men nu tager vi bare en sætning, så du giver mig et ord, så putter jeg det ind i en sætning, og så rimer ordet på det, ikke? Okay, så hypertrofi. Jeg skal lige have ordets betydning først. Det betyder muskelopbygning. Muskelopbygning. Ja. Hypertrofi. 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 Okay. Så er vi i gang, ikke? ja, okay. Okay, hypertrofi. Ja, den er god. Det kan jeg godt lide. Jeg kan slet ikke få ordet. Ja, okay. Dem, der skyder sig med steroider, er den sygeste kopi af dem, der går op i den originale hypertrofi. Okay, så er vi i gang, ikke? ja. Så, alright. Der var den. Ja. Sådan der. Jeg skulle lige finde et ord for det, for noget kontekst i den også. Fornemt. Men 29 år, og altså, hvordan, altså, hvad er det der egentlig, der har drevet dig ind i det her med træning? Altså, fordi du har jo, når man kigger på dig, synes jeg, i forhold til mange af de andre, det lyder, okay. Når man kigger på dig, i forhold til dig i hvert fald bare, så har du sat den, altså, virkelig bare gået op i at bygge muskler over de sidste 15 år. Mm. Og hvor kommer den passion fra til at altså gå så hardcore ind i det? Altså jeg tror bare det er rigtig træls meget det her, men det er jo ikke fordi jeg sådan bruger vanvittigt meget energi på at skulle motivere mig selv for at gøre det. Jeg synes jo bare det er jo bare altså ligesom at der er nogen der går en tur med hunden, så tager jeg ned og træner. Altså der er ikke mere til det end det. Nogle perioder er jeg mere motiveret end andre, men for mig er det jo bare sådan, det er bare blevet en del af min dagligdag. Det er sådan, jeg har det bare bedst, hvis jeg træner. Ja. Og så er der nogle perioder mere intense end andre. Jeg startede, da jeg var 14 år gammel. Min mor havde dengang en kæreste, som hed Morten René Pedersen. Og han er den gamle skole naturlig bodybuilder i Danmark. Han er sådan, i 2014, hvor jeg stillede op, så stillede han også op, men han var bare 55 dengang. Så han har altid bare, hvad kan man sige, prædiket det her med at træne, men gør det naturligt, så du også lever lang tid. Ja. Han kaldte det anti-aging training, tror jeg. Det var sådan noget med at gå lange ture og træne. Men er det egentlig, altså når man træner så tungt, nu sådan har jeg hørt du lige, altså 100-200 kilo bænk, er det egentlig sundt mere, eller er det sådan lidt ligesom at løbe et maraton, man gør det, fordi det er fedt, og så er det ikke måske, altså forstår du, hvad jeg mener? Ja, jeg forstår godt, hvad du mener. Altså, ved du hvad, træningen op til de 200 kilo bænk er jo ikke nødvendigvis det sundeste, fordi der skal du skal udfordre din led rigtig, rigtig meget. Det kræver høj træningsfrekvens. Det kræver, at du løfter rigtig, rigtig tungt. Mm. Og nogle gange så for at få en
hypotrofisk stimuli, så skal du presse kroppen til et vist punkt, hvor at den bliver nødt til at adaptere for at kunne hvad kan man sige, holde til den type træning ugen efter. Så du bliver ved med sådan at presse grænsen. Og det er jo altid det, man ser, når man olympiske vægtløfter og styrkeløfter, dem som virkelig, virkelig prøver at opnå meget på kort tid, det er altid den, der går i stykker. Ja. Så hvis du sådan player the long game, så holder du skadesfri. Men træning op imod at løfte 200 kilo er jo hård hver eneste uge, men kroppen adapterer jo ligeledes. Så hvis jeg løfter 170 lige nu, og det er hårdt for min krop, jamen om en måned er det ikke så hårdt for min krop. Så det er sådan, det er ikke nødvendigvis farligt at løfte tungt, fordi det er jo en gradvis eksponering. Det er jo ikke okay. Sådan, at man løfter 100, og så løfter man 200 ugen efter. Nej. Det er jo sådan en gradvis eksponering, ligesom at... Det er det, jeg plejer ellers. Kører mig. Altså, nå, heller ikke den her uge. Pis. Jamen, det er jo fordi, det er jo også et kort vindue. Altså, det kan godt være, at man skal være gradvis, og han har så kørt det til, han er 55. Mm. Men du peaker vel også performance-mæssigt som menneske på et eller andet tidspunkt i en alder af, hvad ved jeg... har 30 eller sådan noget, vil mit bud, eller 40 måske. Altså, han løfter heller ikke så tungt længere. Nej. Nu er han 63, tror jeg. Han ser stadigvæk brandgodt ud af hans alder. Og han træner lidt højere gentagelser. Mm. Han løber ikke tunge squats, dødløft, bænkpres. Der, hvor træningen begynder at gå hen og blive usund, det er jo, når du gør noget i en ekstrem mængde. Mm. Og at bygge muskelmasse til mere end normalen, er jo også noget, der er ekstremt, men langt hen ad vejen. Så de folk, der gør det, ligesom jeg gør udbrugs det videre, de kan kun gøre det, fordi de har gode gener. Så det lå lidt i kortene anyways. Mm. Hvis du kigger på min far, han vejer 150 kilo, og altså, kæmpe store hænder, bredere end mig, højere end mig. Han var kampbokser og skulle i en alder 19 ned i vægtklasse. Han skulle jo sidde i sauna og dehydrere sig selv for at komme under 110 kilo. Altså, og han styrketrænede ikke engang. Altså, han har aldrig rørt en vægt nogensinde. Det var sindssygt. Ja, så det er sådan... Sindssygt skrummel, mand, at skulle løbe ned. Det er helt vildt. Ja, sindssygt skur at få give handsker på alligevel. Held og lykke, mand. Ja, han var kampbokser. Og faktisk, hvad fanden, jeg tror faktisk, han har vundet Nordisk Mesterskab i armlægning. Også sådan uden rigtig at træne op til det. Bare sådan, det ville jeg bare lidt, når jeg var i byen, han gjorde det. Okay. Så jeg har det lidt i generne der. Mm. Men hele pointen er i hvert fald, at styrketræning er ikke usund, ligegyldigt hvor meget du gør det, hvis det er inden for de her normaler. Mm. Så snart du begynder at træne hver dag, så snart du begynder at køre meget specifik træning på konkurrenceniveau, ja, så bliver det måske lidt for ekstremt forhold til sundhed, så... Den sundhedsmæssige aspekt handler måske mere om, hvis man styrketræner. Sundhedsstyrelsen har faktisk lige kommet med den nyeste anbefaling, som er 2 gange om ugen. Ikke? Ja. Så styrketræner 2-3 gange om ugen måske, gør det konsekvent resten af dit liv, så kommer det til at give dig mere, end det tager fra dig. Okay. For sure. Stærkere led, mere muskelmasse. Men er det ikke en meget lille procent, at det er okay, måske bare fordi jeg kigger kun på dem, som lægger ting op, men er det ikke en meget lille del af folk, som ikke kommer til at tage det til ekstremerne? Altså, når jeg kigger på bare miljøet nede i mit Pure Gym, så der er altså nogen, der spiser andet end havregryn for fuld skrue, ikke? Altså, og træner voldsomt, og mange, synes jeg, noget af det, jeg har været gladest for i hvert fald, nu har jeg jo været under Morten, som er din kammerat, og noget af det, jeg har været gladest for ved det er at lære at bevæge mig dernede. Mm. Altså det er faktisk, det der med at komme ned og ikke stå og kigge på hinanden og sige, det er sgu da sådan der, man skal gøre, eller det er måske sådan der, eller du ved, fordi der er så mange, og man sidder bare og bladrer på sin telefon, og der kommer bare 1000 idéer om, hvad man egentlig er den rigtige måde at gøre det på. Mm. Altså, og især det der med, hvordan... Det bliver hurtigt et miljø om, hvordan man kan gøre noget 1% bedre. Altså, hvis du strækker armen præcis på den der måde, så er det den ægte måde at træne triceps på, eller sådan et eller andet. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, ja. Altså, i stedet for bare basics, og så arbejde på derfra. Altså, ja. Jeg langt hen ad vejen, så er det sådan... Jeg synes, man skal ligesom cover the base, som er, at man, som du siger, du har nogle bevægelser, nogle basisbevægelser. Mm. Du laver noget presarbejde, noget træk, noget, der minder om squat. Det kunne også være en benpres, noget hoftebøj, det kunne være en dødløft for hand. Og hvis du har ligesom styr på det, og du gør det et par gange om ugen, så kan du lege med vinkler i kabeltårnen og alt det, du vil, ud over det. Altså, det er fint. Så jeg er helt enig med dig. Og problemet er nogle gange, at når folk først bliver bidt af noget, så er der jo ikke nogen, der bliver motiveret, at du siger, hvis du nu bliver ved bare i den her pace, så er du god også om 15 år. Nej, det er fucking ligeglad med, at jeg skal være god næste år til sommer. Ikke? Ja, ja, ja. Og så går de all in. Ja. Jeg tror, der er en tendens, hvor jeg ser, at folk, som ikke tænker så langsigtet, det er måske altså dem, der kommer til at gå for meget all in. Ja. Og så er der også dem, der ender med at falde fra og miste motivationen. Start op igen. Start for hårdt op. Fald fra igen. Så det er sådan, de bedste naturlige bodybuildere, som findes i verden, de ligger alle sammen omkring 40-årsalderen. Og
det er alle sammen dem, som man kan se, det er sådan, det er typisk en familiefar, han har et home gym, han træner 4 gange om ugen, ikke noget specielt, men han er bare meget, meget, meget konsistent. Mm. Så når du kommer til at bygge mest mulig muskelmasse, uden du går brug af præcisionsfremmende midler, så bliver du nødt til bare at være sådan, okay, det kommer til at tage 15 år, no matter what. Så hvorfor er det, jeg jagter den der 1%? Hvis det er det, der gør, jeg måske får en skade hver tredje måned, og så ender det i samme baseline, men du er mindre motiveret ved, at du hele tiden bliver skadet, og generelt din oplevelse af din træningsliv er jo forringet, hvis du hele tiden skal døje med en eller anden ache and pain, kontra hvis du bare er konsistent og sådan super, super gradvis over tid. Ikke? Det er virkelig, som du sætter ind på, det er virkelig en svær balance at sige, nu gør jeg bare tingene helt stille og roligt, og så om 10 år, så ser jeg også bare jacked ud. Som du selv siger, man vil gerne til sommer, så kører jeg altså bræt og en ordentlig kasse, ikke? Og det, det er sjældent. Hvad definerer du egentlig som ekstremt? Det er fordi, at for mig, der er det ekstremt, når man har købt den der store dose med pulver i, som man blander op i sin drikkedunk. Der er altså proteinpulver. Det synes jeg er for ekstremt. Der er ikke nogen, der skal have den der... Hvem køber den der dåse, mand? Det er der virkelig mange, der gør. Ja, det kan jeg love dig, der er mange, jamen, der gør. Jeg har Mixes, både lillebror og lillesøster, de har gået til sindssygt meget dødløft, og altså familien Mix, de træner sygt meget. Og de har ikke de der doser, jeg er ret sikker på. De går ned og træner i Rødby, det er fitness, med jern og metal, og så går de hjem igen, ikke? Ja, men det er jo nok også lidt, altså det der med, at nu, du spiser jo, hvad kører du ind på sådan en standard dag? Omkring 5.000 kalorier, ikke? Ja. Og du skal jo, hvis du går op i det, så skal du jo også ramme, hvor meget protein skal der være i din kost. Så kan det altså være virkelig svært, medmindre du er virkelig god til at spise kylling og ris hele tiden. Ved du, hvad 5.000 kalorier er? Fordi hvis du siger det til mig, så er det bare 5.000, det tal. Ja. Og kalorier, jamen, jeg er en ting. Jeg har en idé. Bliver nødt til at vide, om det er 5.000 stikker rugbrød, eller om det er 5.000 dåsetun, eller hvad fuck vi er ude i, fordi ellers så kan jeg ikke måle det. Okay, så forestil dig, hvis du nu spiser... Du tager en stor portion med noget kylling og nogle kartofler og nogle grøntsager. Det er sådan en middagstallerken, ikke? Og lad os sige, at der er måske 700-800 kalorier i det. Ja. Så skal du så spise 8 af dem om dagen. Måske 7 af dem om dagen, før du sådan er i mål. Men er det sådan, man bliver trænet? Fordi det kan jeg godt. Jeg skal så også bevæge dig, ikke? Det er noget træning. Der er sgu da ikke tid til efter 8 måltider. Og det er jo også det, der er jo. Det er jo for at ramme 5.000 kalorier og passe sin træning og være landstræner og have... Altså, du ved, du har jo et program. Altså, det er jo, der er ikke meget fritid tilbage. Din pose er... Er der det? Nej, ikke rigtigt. Altså, det er, jeg kan også... Altså, jeg skal være ærlig at sige, jeg så det også det bedste fremskridt med min træning, da jeg ikke var lige så travl. Så det er jo en prioritering, jeg laver lige nu. Ikke? Altså, lige nu, der er målet for mig at være sådan, okay, men jeg gør, hvad jeg kan. Men hvis du arbejder rigtig, rigtig meget, så du har meget mental stress. Mm. Det er desværre også noget, der man ser på kroppen. Altså, så jeg kan også godt mærke, at jeg ikke er lige så oplagt, som hvis jeg bare skulle se fjerner hele dagen, og så skulle ned og træne, ikke? Så jo, jeg sænker 100% forventningerne til mig selv. Og så er det sådan, okay, i den her periode, hvor jeg arbejder så meget, det er måske de næste 5 år i hvert fald, så er der noget med nogle børn. Den kan vi godt lige fraråde. Det er du omgående. Er du far? Ja, til en, så vidt jeg ved. Men han vejer også. Så jeg har også noget dødløft. Han er levende, men... Men ja, det er... vi har 2 derhjemme, og det er jo en røver. Altså, især i starten, ikke? Men det er jo også, altså... vanvittigt at skulle holde til at blive ved at spise 8 portioner. Spiser jo ikke 8 portioner, nej, gør du? Man spiser bare større portioner. Ja. Og man laver vel også snyde, gør man ikke? Altså sådan en stor shake med et eller andet eller noget, gør man ikke? Jo, altså det er jo der, hvor det der pulver i bøtten, du kommer. Ja. Du er sådan lidt bange for det. Du kan også købe de der XL-proteindrik med alt muligt, ikke? Det er fordi, jeg havde en personlig træner på et tidspunkt, og det havde jeg i forbindelse med, at jeg ville tabe mig, ikke tage på muskelmæssigt, men simpelthen få noget fedt af, ikke? Så jeg løb 5 kilometer hver dag, og så sagde jeg kommer ikke til at sidde med en vægt. Det får du mig ikke til. Så må du fortælle mig, at jeg må få en håndfuld nødder eller et eller andet. Og det fungerede sådan faktisk meget godt. Så siger hun, tag en normal tallerken, og så skulle du lave sådan et peace-tegn, hvor der var noget med kød, noget med grønt, og så kan jeg huske, hvad det sidste var, pasta eller sådan noget måske, ikke? Og det var det, jeg spiste efter, og det fungerede jo rigtig, rigtig godt. Men det, som hun så sagde, det var, at jeg må tage sådan en proteinbar, og så siger hun, der skal du nok lige huske på, at den kan godt være sådan et brug bagefter, ikke? Og det er den ikke på ADHD-mennesker. Ja. ADHD-mennesker har ikke mæthedsfølelse. Det kan ikke lade sig gøre. Jo, efter 13 tabletter på 10 minutter, som vi lavede på Smukfest, eller så... Hvis du 13 tabletter? Ja. Jeg var, han tilmeldte mig en fucking konkurrence, den hat. den kammerat der. Men der er vi jo også, igen er vi ude det, dagen snakker om, ikke? Der har du gået all in i en kort periode. Du har løbet 5 km hver dag, men kan du blive ved at løbe 5 km hver dag? Altså, og gider du blive ved at lave den tallerken? Løber du 5 km nu hver dag?
Jamen, jeg tror, hvis min farfar ikke var gået bort, så tror jeg, jeg havde fortsat med det. Ikke? Mm. Måske ikke hver dag, men hver anden dag. Fordi jeg fandt faktisk glæde i det til sidst, og jeg havde en fed app, som var sådan en zombie-app, hvor man der var nogle lydbøger på. Hvor man løber for zombier. Ja, det var fucking svedigt. Så hvis din pace den var under det, du havde sat dit mål på, så kunne du så høre zombierne, der indhentede dig. Ja. Og det gjorde så, at du mistede nogle ting til at bygge bagefter. Mm. Det var et lille spil bagefter, når man sad og slappede af, så kunne man bygge et samfund op. Og sådan. Det var ret fedt. Det synes jeg er grineren. Men det fungerede rigtig, rigtig godt. Og faktisk i dag, i går, der bestilte jeg en rigtig masse usund mad, fordi i dag, der har jeg tænkt mig at starte forfra. Så i dag, der begynder jeg at køre igen. Mm. Så hvad har vi i dag af dato? Det har jeg ikke styr på. 7. Ja. Så nu, jeg var på vægten i dag, den sagde 114. Så 7. så vil jeg godt vede med, den første, der har jeg været, der er nede på 100. Det kan jeg. Den første, du kan ikke tage 14 Hvis kilo du løber fedt hver dag, så kan du godt. Det kan du. Du skal bare lade være med at spise 8 portioner mad. Der sidder du altså med et menneske ved siden af dig, som kommer til at sige, det der, det er bullshit. Nej, jeg lægger en plovmand på det. Fordi at, du kan godt være, at du kan, din vægt, at du kan sidde i saunaen og kotte dig ned. Nej. Løb 5 km hver evig eneste dag, det rasler af, mand. Det er helt sindssygt. Hvad siger du til den dag? Ikke noget slik, ikke noget sodavand. Du skal ligge, hvad skal man, for at tabe et kilo fedt, skal du være i 7.000 kaloriers underskud? Ja. Så det vil sige, at du skal på gang 14, 100.000 kalorier i underskud. Det vil sige, at du skal spise 2 ærter om dagen for at komme derned. Jeg skal løbe hver dag. Ja, okay. Jeg ligger den. Okay. Altså, jeg vil sige sådan her, du kan opnå rigtig meget på meget kort tid, men der var det altid. Altså, det er svært altid at fastholde den. Ja. Så det er sådan, hvis jeg var dig, så vil jeg ikke sætte, jeg vil starte med at sætte det store mål, før jeg sætter det lille mål. Så jeg siger, okay, men hvor meget vil jeg gerne, hvad vil jeg gerne veje om et år, den 7. august næste år. Mm. Og der er det sådan, hvis du smider 14 kilo på en måned, så er der ret stor sandsynlighed for, at så tager man lige lidt på, og det kan gå, og jeg er slet ikke i tvivl om, du nok skal få succes med det. Hvis man sætter noget for, ikke? Og hvis der er nok zombier, eller i høretelefonerne, så. Men jeg tror, det jeg ser succes hos mine klienter, det handler om at være sådan, okay, men hvad minimum effective dose? Så det er sådan, okay, hvad er den mindste ændring, jeg kan lave i min kost? Og det er ikke super motiverende, ligesom vi snakkede om, du får ikke kassen af brættet til sommer om en måned. Det tager tid, men hvis du kan lave en lille ændring, som ikke føles som en ændring, men som rent faktisk gør, at du taber dig lidt, men så om et år, så har du tabt dig meget. Mm. Du ser det. Yeah. Men når ændringen ikke føles, så er det stor, så er det ikke noget, du sådan tænker, jeg glæder mig til, at jeg ikke skal gøre det længere. Yeah. Det er altid det, der går galt, det er, når man gør noget i en grad, hvor man føler, det bliver godt at komme ud på den anden side. Ja. Så snart der er en side, så er det sådan, okay, så er det jo ikke en ændring. Så er det jo bare lige det er også, så er det en diæt indtil. Ja. Jeg fandt også ud af det der med at måle sig på vægten der. Det var faktisk, det var en altså hvis du følte, du havde givet den rigtig meget gas, og den ikke rigtig havde ændret sig på vægten. Så lige pludselig var vægten ret lige meget. Lige nu, der var det bare, at jeg prøvede lige at tjekke, hvordan det så ud nu, og så ville jeg tjekke igen om lang tid. Ikke? Fordi det er ikke rigtig vægten, der er målet for mig. Det er jo, hvordan man ser ud, og hvordan man har det, og sådan nogle ting, ikke? Og vægten kan også være noget lort, ikke? Fordi hvor meget har du drukket dagen før, og hvornår har du sidst været på toilettet, og hvornår vejer du dig, og hvad var det sidste måltid? Og, præcis. Altså, du ved så, du kan have været god i en uge, eller sådan, du kan have, det du har planlagt, det kan du have holdt, og så kan du komme tilbage, og så kan du tænke, 200 gram, den laver du fucking ikke på mig, men det er ikke 200 gram, det er bare fordi timing og alt muligt andet at gøre det, ikke? Ja, altså der er en grund, når man prepper med bodybuilder, der sådan har en meget specifik dag, så de skal være klar. Der er ikke noget at gøre ved det, hvis du ikke er klar, så står man der og ser dum ud, ikke? Så det man gør, det er, at man tager faktisk en vægt hver dag, og så finder man et ugentligt gennemsnit. Mm. Og så sammenligner man det med vægten hver dag ugen efter, og sammenligner de to ugentlige gennemsnits. Mm. Fordi trenden er, at man spiser nogenlunde det samme på ugentlig basis. Ikke på dagsbasis, men på ugentlig basis. Man har nogenlunde de samme vaner på ugentlig basis, men ikke dagsbasis. I hverdagen er man meget mere, så er der kantine, og man går i seng tidligere og sådan noget. I weekenden, der spiser man popcorn og går sen i seng. Mm. Og der er meget salt i popcorn, ikke? Så bliver man lidt væske. Sådan nogle ting kan ske. Ja, det er også popcorn, jeg har fået ved. Der skal jeg ikke holde igen. Der kører jeg bare. Og det gør jeg. men det er jo det, så hvis du finder et ugentligt gennemsnit, så kan du sammenligne det, så det er mere præcis data. Ja. Typisk så ser du, okay, den er nedadgående. Men hvis du sammenligner mandag, så kan det lige en fuck, det står helt stille. Men det gør det faktisk ikke. Nej, det er rigtigt, ja. Jeg vil sige, smart. Det der med at tracke sin mad, det kan virke fuldstændig forfærdeligt. Jeg har været sindssygt glad for det. Jeg gør det ikke mere, men jeg har været sindssygt glad for det, for det giver en idé om,
hvad er det egentlig, der er i ting? Mm. Så du siger, at jeg har fået at vide, at der er et eller andet popcorn. Men hvis du vidste, hvis du selv havde siddet og tjekket, og vidste, at okay, ketchup er måske ikke lige så slem, som hvis jeg spiser chili mayo, eller sådan, forstår du, hvad jeg mener? Altså, mm. hvis du giver dig selv redskaberne til at kunne styre det, mm. mere end at du bare håber på, at den der trekantede tallerken, problemet for mig, det har bare været, at jeg har ingen interesse i det, men jeg har heller ikke interesse i god mad, så jeg kan snildt leve af tun og ris hver dag. Det er ikke noget problem. Indtil man ikke kan. Ja, bevares, men det kan jeg godt. Det er ikke noget problem for mig. Jeg er ligeglad med, om det er en mør et eller andet. Det, jeg gerne vil have, som der er den vigtige del for mig, det er, jeg vil stadig gerne kunne give den lidt gas med drengene i weekenderne, hvis de inviterer på god mad, så skal jeg ikke sidde med en lille madpakke og sådan noget. Så må jeg godt spise med. Så skal jeg måske løbe lidt mere en af de andre dage. For eksempel, der sidst jeg var afsted og gav den gas med at tabe mig rigtig, rigtig meget. Der var jeg jo på turné sammen med PDB, og der var vi jo ude og drikke bajer hele tiden. Og det sagde jeg også til hende, Naja, der min personlige træner dengang, sagde, jeg kommer til at drikke en helvedes masse alkohol og sådan noget, fordi jeg har ikke lyst til at holde igen på det, som altså, er en del af en turné. Så siger hun, nej, det skal du heller ikke gøre. Du skal bare vide, at så kommer du til at forsinke dit mål, ikke? Altså på en eller anden måde. Og der kommer den jo også så i spil, året frem for ugen, dagen, måneden, ikke? Altså. Og det, hun så synes, der var fedt, det var jo, at når jeg har tømmermænd, så har jeg det jo i princippet bare varmt. Og jeg synes jo, det bedste mod tømmermænd, det er løbetur. Og det synes jeg stadig den dag i dag. Altså løbetur en kold dukkert, ikke? Det er det bedste. Og der var hun også sådan lidt, jamen altså, det som hun frygtede, det var egentlig ikke det der med, at man skulle drikke meget. Hun sagde, hvis du kan lade være med at holde dig til altså sådan, sodavand med sukker i, hvis du skal drikke, så bare tage sodavand uden sukker. Det er ikke godt, men det er bedre. Og så siger hun, det er den værste, det er den der søndag, hvis du bare daler og bare snasker og ligger stille eller sådan noget, så bliver det ulækkert, ikke? Jo. Så, men det gik jo fint dengang. Ja. Det kan det godt gøre igen. Jeg er faktisk rigtig motiveret for det. Så skal du også bare gå all in. Jeg smutter nu, mand. Ja, men, og det synes jeg egentlig også, det er også tricket, det er at have en plan A og sige, nu kører det sindssygt, jeg løber hver dag. Hvad når motivationen så falder? Så vil du være så begynder at gå en tur i stedet for. Bare, altså, ikke? Det har jeg i hvert fald haft sindssygt succes med, det der med, og i stedet for, at det er all or nothing hele tiden, så sige, det er fint nok, at jeg bare går hardcore ind lige nu, fordi nu er jeg topmotiveret. Om en måned, så skal jeg, for eksempel, nu jo har jeg lige kørt en måned, ikke? Hvor at i den her måned har jeg 2 bryllupper, 2 festivaler og 2 polterabner, ikke? Det er jo fuldstændig latterligt at tro, at jeg kommer til kun at spise ris og kylling og løbe hver eneste dag. Men så prøver jeg i de dage, jeg kan, at bevæge mig. Og så er det bare det. Men for at skifte emne, du siger selv, naturlig bodybuilding. Det er vanvittigt nok, at man bliver nødt til at kalde det naturlig, og det er ikke bare bodybuilding, ikke? Altså, hvorfor er det, eller har det altid været sådan egentlig, at steroider brug bare har været en ting? Jeg tror, det kommer af i miljøet. Altså i bodybuild-miljøet, dem som har dyrket det rigtig, rigtig længe, men der ved man godt, at hvis du går den retning, der hedder Mr. Olympia, de helt store drenge der, ikke? Altså der kommer man bare ikke derop, hvis man ikke kan bruge det videre. Altså det er bare en ting, det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Og det er man sådan rimelig indforstået med, at okay, men det kræver. Hvis du så ikke er interesseret i det, hvis du nu godt kunne tænke dig at være sådan, hey, jeg er familiefar, jeg vil gerne leve til, jeg er 80, jeg har ikke ambitioner om at skulle blive så stor heller, for det er faktisk også, altså, det kommer til et punkt, hvor det bliver så ekstremt, at så er det ikke længere noget, hvor man tænker, det er nice at gå på stranden sådan. Til sidst er det sådan, okay, du ligner sådan en muskelko. Så er det ligesom, jeg tror, det er et valg om, altså, okay, vi vil gerne kunne være med i det her spil, men det er bare miniatyrudgaver, ikke? Så man gør det naturligt. Men er det ikke blevet sådan en, altså, er det ikke blevet en tendens for også for mennesker, som ikke er hardcore bodybuildere, som går efter at blive Mr. Olympia. Er det lige pludselig blevet en, som jeg siger, når jeg kigger på folk op i mit gym, så tænker jeg også, okay, der er altså, der er røget lidt i havgrynen der, ikke? Altså, det er blevet sådan en normal ting i miljøet, når man træner. Det er ligesom EPO i cykling, er det ikke det? Jo, men altså, det er sjovt, at vi hylder mennesker, som snyder sig til en vildere fysik og en hurtigere tid. Men det er jo selvfølgelig også, fordi vi som mennesker bare er draget til det ekstreme. Men på samme måde, det kan man jo også sige om plastikkirurgi og sådan noget, ikke? Det er jo også snyd. Folk, der lige får fyldning i læberne og en ansigtsløftning. Men her er man bare ude i, at du konkurrerer mod andre, som også bare er helt jacked op til ørerne. Hvad er reglerne for sådan noget beauty contest? Må de godt have lavet ting i plastik? Det ved jeg faktisk ikke. Er der beauty contests? Ja, der er sådan noget Miss Danmark og sådan noget. Ja. Det er der var lige en. Hvem var det, der vandt? Miss World. Hun var trans.
Så jeg tror, at der er ikke nogen, det er der, der er ikke nogen grænser, åbenbart. Ja. Det er i hvert fald et eller andet form for det. Det er jo snyd, det er. Okay. Ja, okay. Så, så der, der er nok ikke nogen regler, nej, hvis det, er, det var en mand, der kunne vinde den kvindelige Miss World. Good det, point. Ja. Ja. Men, men altså, en årsagen til naturlig bodybuilding, du bliver nødt til at have en liga, hvor at man tester. Og det er fordi, hvis man er interesseret i, okay, jeg kunne godt tænke mig at have en eller anden mål med styrketræning. Styrketræning er jo sådan en ting, hvis du går til fodbold, så spiller man kamp i weekenden, ikke? Ja. Styrketræning, du spiller aldrig kamp. Altså det er sådan, hvordan kan man gøre det? Og det kan man gøre i naturlig bodybuilding. Der er det sådan, okay, jeg har mulighed for, og der er jo aldersklasser, der er forskellige klasser, der passer forskellige fysikniveauer, så hvis man ikke har så store ben, så kan man stille mænds fysik. Hvis man er kvinde, der har store ben, så kan man stille wellness. Der er mere muskuløse klasser, der er mindre muskuløse klasser. Så det vil sige, at du har mulighed for ligesom at ramme et bredt publikum. Og det der med, at man ligesom siger, okay, men jeg kunne godt tænke mig at bruge det her styrketræning, jeg har brugt de sidste mange på. Jeg kunne godt tænke mig at stille op i et eller andet. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvor god er jeg i forhold til andre, der har gjort det samme som mig. Og det er det naturlige bodybuilding kan. Ja. Det der problemet, det er jo så, at fordi altså, det videre er så, det er så udbredet. Både i Danmark, men også alle mulige andre lande. Men så bliver der lidt sådan en ting med, hvorfor overhovedet vælge det? Det er ligesom om vi melder os til Tour de France med, at vi kører på damecykel i stedet for at køre på racercykel. Ja, ja, ja. Altså, men det er sådan en, man, det er lidt fordi... Oh, det vil jeg gerne se. Bare vink over. Men det er også bare sjovt, at selvom vi sådan en, vi alle sammen har en idé om, at hvis man cykler, så har man nok også fået et eller andet. Men her, der er det sådan, det er bare sådan en åben ting. Ja, altså, du kan ikke andet end at være jacked up, hvis du... hvis du stiller op i det her. Og det hylder vi bare. Altså, det er virkelig sjovt, synes jeg. Har Arnold egentlig brugt? Ja, han har endda lige... Altså, jeg har ikke set dokumentaren, men jeg glæder mig så meget til at se. Hvis man er i naturligt bodybuilding-miljø, så kan man godt se, hvad det kan lade sig gøre. Altså, det er sådan, han er for stor til det, og ganske rigtigt har han også lige andre med det, hans nyeste dokumentar. Ikke? Jamen, de gjorde brug af det. Altså, ja. Men det er jo nemt nok at sige 40 år efter. Ja. Men der er noget, der har undret mig, der, når jeg ser sådan noget bodybuilding der til konkurrence og sådan noget, ikke? Hvad fuck er det, der sker for den der sovsekulør, I skal smøre os ind i hver gang? Hvad er det for noget? Er det for, at man kan se bedre skygger på muskulaturen, eller hvad? Ja, så det er fordi lyset er så skarpt, at hvis du stiller det op uden, så ligner du, altså, så ligner du bare en blæret. Ja, du kan slet ikke se nogen detaljer, så du bliver nødt til ligesom at... Det er for at fremhæve detaljer, så du ser alle detaljer, du har. Og det gør man kombinationen af, at du får en mørk kulør og skarp lys. Det er fordi, jeg har en kammerat, som jeg var i Wipeout med, den der konkurrence, hvor man skal hoppe rundt på nogle bolde, som hedder Thomas. Ja. Hvad fanden er det, han hedder? Han er også bodybuilder, og har været det i rigtig mange år. Han er lidt ældre herre, ikke? Men det var bare sådan, når jeg så ham og snakkede sammen med ham, okay, så viste den et billede, sådan, det er jo ikke dig. Ham der, han er fra Gambia eller sådan noget. Ja, men er der ikke også, det er der vel også mange, der oplever, det kunne jeg da i hvert fald selv forestille mig, at pike helt vanvittigt fysikmæssigt, og så, hvad så, to uger efter, hvor at man, altså, er det ikke voldsomt for nogen, eller hvad? Jo, det er jo ikke en livsstilsændring. Bodybuilding er jo ikke en livsstilsændring. Nej. Bodybuilding, det kommer til, hvis du kommer i rigtig god form til et bodybuilding show, så stopper den sunde fedtprocent måske 8 uger før scenen. De sidste 8 uger, der kommer der så lave fedtprocent, og så lave kalorier, kvæg. Du skal presse kroppen derned, at det ikke længere er sundt. Så din ting der, altså det går ud over libido, men man kan ikke få den op at stå. Altså sådan er det bare. Kvinder mister nogle gange deres menstruationscyklus. Det er en ting, det her. Sindssygt, man. Ja. Og det er fordi, man prøver at presse kroppen til et ekstrem, hvor man sådan tænker, okay, jeg skal ligne sådan en human anatomy. Så jo, når du kommer ned i det niveau, så kroppen alt den har lyst til, det er jo bare at komme tilbage til normalen. Så der er nogle hormoner i kroppen, noget der hedder leptin, noget der hedder ghrelin. Så leptin, et af de primært fedtforbrændende hormoner, og leptin er også med til at signalere mæthedsfornemmelse. Det daler helt vildt. Okay. Det hormon. Ghrelin, det signalerer til gengæld sult. Det kører bare derudad. Okay, fedt. På fuld smadder. Så selvom at du har gode vaner, og egentlig har et godt forhold til kost, så efter sådan en konkurrence, når du så står og er sådan, okay nu, for det første har jeg ikke flere mål, så hvorfor skulle jeg overhovedet holde en hård diæt? Men der er også bare nogle hormoner, som altså, vitterligt bliver sendt ud i blodbanen, som fortæller dig, dude, you gotta eat. Ja. Ja, så selvom du spiser dig prop med, og din mave er helt fyldt, så signalerer hormonerne stadigvæk, at du skal have mere. Der er mere. Ja, okay. Det er simpelthen madliderlig. Fuldstændig. Det er sindssygt nok, mand. Og det er jo pisse smart, for det er jo kroppen, der sådan prøver at få mennesket til at overleve. Så hvis du i junglen ikke har fået mad i 14 dage, og du ser en bananglas, en helt bananglas, så er det ikke sådan, du spiser to, og så jeg gemmer lidt. Hvad kalder du det? Leptin og ghrelin? Ja, ghrelin. Ghrelin? G-H-R-E-L-I-N. Ghrelin. Ghrelin, okay. Ja. Og leptin. Ja. Jeg tror ikke, at ADHD-mennesker har leptin. Det tror jeg ikke på. Du tror ikke noget. Er det ADHD-mennesker ikke noget? Jamen, jeg kan ikke blive mæt. Altså, det kan jeg ikke. Vi kan godt
Jeg kan godt vide, at jeg skal stoppe, men for eksempel en af de der ting, som man skal lære, når det er, man skal tabe sig, det er at spise en portion, og så lad være med at spise mere. Selvom du er sulten, lad være med det, fordi ellers det er i hvert fald mig, jeg skal blive ved. Mm. Jeg drak en liter vand, før jeg spiste et måltid, og så spiste jeg min portion, og så drak jeg en liter vand mere. Og det fungerede meget godt for mæthedsfølelsen, ikke? Men jeg tror ikke alle mennesker har den der leptin. Det er det ikke. Det er fandme svært. Det kan da godt være. Men altså, nonetheless, så er det i hvert fald, det er jo en ting, hvor man kan sige, at naturlig bodybuilding er, eller bare bodybuilding generelt set, folk de kommer ned i 5%, der ikke er sund. Altså, så du ender med at tage meget på bagefter, men det er lidt en del af gamet, og det skal man være klar på. Man skal være klar på, at okay, men strandform, det er typisk 10 kilo over seneform. Mm. Så du skal være klar på, at du kommer til ikke kun at tage 10 kilo på, du kommer nok også til et punkt, hvor du ikke helt føler dig i strandform, meget kort tid efter scenen. Ja. Men der skal du som træner være god til sådan at sige, hey, altså brief dine kunder om, hvis du prøver at bibeholde det her. Det kan ikke lade sig gøre. Nej. Altså det, når du ser den der pizza, og du har ikke nogen årsag til, hvorfor skulle du bibeholde den her 5%? Ja. Altså det gør så nas at komme derned, og lige pludselig, altså, du har ikke nogen målsætning for at bibeholde det længere, vel? Så det sundeste er faktisk typisk at tage de der 10 kilo på med det samme. Ja. Ingen gang inden for kort tid, for vi skal have hormonbalancen stabiliseret. Det handler ikke så meget om 5%, det handler faktisk bare om at lige få ro på kroppen igen. Ikke? Er det sådan en skrøne, eller er rigtig mange, som kommer ind i træningsmiljøet, kommer ind med et, hvad kan man sige, et hårdt selvbillede, og så træner man rigtig meget, og du ved, det er jo, jeg vil gerne tabe mig, jeg vil gerne være jacked, så føler man sig bedre, og lige pludselig arbejder man hen mod at blive så sindssygt sceneform, og altså det der at svinge så vanvittigt pendul, er det ikke sygt hårdt for mange mennesker, som er i det game der? Sure, altså jeg tror da helt sikkert, der er sikkert folk derude, og sikkert også flere, end jeg kender til. Altså jeg kan snakke for mit eget vedkommende, og mange af mine klienter, der er det, man gør det mere for, fordi man godt kan lide at blive stærk, og man kan godt lide at løfte jern. Jeg screener også folk, inden de stiller op. Ja, hvis man kan lugte lidt af det der, så er det, sådan, det er måske ikke det bedste for dig at stille op på bodybuilding. Altså, fordi det kan godt fuck lidt med ens selvbillede. Så. Men jo, det tror jeg, det er 100%. Jeg tror, det er 100%, at der er folk, der er måske blevet mobbet, og så, det sådan, så skal de... Altså, det har jeg tit hørt. Men de ender vel også med at så tage... Eller det ved jeg selvfølgelig ikke, men jeg kunne forestille mig, at man så tager den hurtigere vej, som er stivydebro eller et eller andet. Altså, tror du det? Jeg tror ikke, man kan drage en direkte korrelation der, men jeg kan godt se, hvad du mener, at hvis det handler om noget andet, end bare du kan lide at løfte vægte, og du, det er din hobby, og du synes, det er fedt, så kan jeg godt se, hvis du er sådan, okay, jeg vil gerne ændre mit selvbillede med det samme, jeg vil gerne lave noget om hurtigt, så er det ikke naturligt bodybuilding. Nej, nej, nej. Du er god om 10 år. Præcis. Ja. Jeg kan godt forstå, hvad du mener. Ja. Men, hvad nu, hvis man er en, altså en kvapset dreng ligesom mig, ikke? Ja. Og jeg vil jo gerne bygge nogle muskler op, så er min forståelse i hvert fald, at først så skal jeg smide noget fedt, så jeg skal ud og lave en masse cardio først, og så skal jeg begynde at træne. Men kan jeg godt bare begynde at træne muskler? Hvordan kan man få mavemuskler uden på fedt? Altså, du skal se stærkmænd. Prøv at søge på strongmænd. De er alle sammen sindssygt meget muskelmasse. De har bare også høj 5%. Ja. Men det er jo nogle store brød. De ser jo hammer godt ud, men de har bare ikke lav 5%. Så det er også nemmere at smide fedt, hvis du har højere muskelmasse. Altså, det er en helt anden ting. Ja, det er sådan, jeg tror, du vil også ud i en... en at enten, igen er det der lange mål, ikke? Fordi at jeg kunne forestille mig, hvis det jo giver bedre mening at bygge muskler nu, og så tabe det bag, altså tabe det overskydende fedt, du så vil have bagefter, end at gå helt ned, og så skulle spise mere mad igen, for at tage muskler på. Det, jamen jeg ved nemlig ikke, hvordan det fungerer. Jeg havde bare det, altså hvis jeg begynder at lave mavebøjninger nu, lad os bare sige, at jeg laver mavebøjninger hver dag i 100 dage, ikke? Ja. Så har jeg en frygt for, at min mave, den stadig er stor, men har fået muskler på. Jamen, det, og der vil jeg jo gerne have den tynd, så den er altså, okay, men det der med at gøre den tynd, det er fedtprocenten. Så musklerne sidder inde bagved, så fedtvævet sidder, kan du forestille dig, sådan mellem huden og musklerne, så sidder fedtvævet derimellem. Ja. Så du kan bygge dine mavemuskler så store og stærke du overhovedet vil, men hvis du stadig har det samme lag fedt udenpå, så ser jeg tyk ud, ja. Ja, de kommer ikke til at se mere markeret ud, men, men det du kan tænke over, det er jo, at hvis du lige nu har, lad os sige, 20 kilo fedtmasse, og man har 40 kilo muskelmasse, som du så gradvist stiger til 41, 42, 43, 44 kilo muskelmasse, så vil fedtprocenten jo dale. Det er jo en procent. Ja. Så hvis du får mere muskelmasse, så lad os sige, det her det er et lag fedt. Nu tager jeg min hånd op, det er podcast. og så muskelmassen, den presser på her. Ja. Over tid, så vil det der ske. Så det vil sige, du kan faktisk blive mere markeret, uden at behøve at være ret lav 5%, hvis du har meget muskelmasse. Så er det derfor, jeg er tyk, jo. Ja. Det var fordi, jeg træner ikke mave.
Altså, jeg synes, det er jo en kæmpe win, hvis man kan slippe afsted med at have forholdsvis høj fedtprocent og stadigvæk se rimelig godt ud, fordi man bare har meget muskelmasse. Ja. Så behøver man ikke være så stringent med sin diæt og sådan noget. Har du stadig altså sådan personlige mål for, hvad du vil med din træning? Skal du kunne passe en stol eller sådan noget? Så er jeg bare ved at glemme derovre. Ja, selvfølgelig. Men det er sådan en simpel ting for mig. Altså, jeg kan godt lide at træne, og så sætter jeg sådan nogle... Jeg har hele tiden delmål. Mm. I de 15 år, jeg har trænet, har ingen nogensinde kunne spørge mig, hvad er dit mål, og så har jeg sagt, det ved jeg ikke. Jeg har altid delmål. Og i sekundet, jeg enten bliver skadet, for eksempel, så skifter jeg mål med det samme. Og i sekundet, jeg når mit mål, så laver jeg det nyt. Ja. Jeg er aldrig uden mål, og det er jo det, der ligesom giver mig min motivation. Mm. Ikke? Og det kan være sådan en lille ting som, okay, men jeg kører nogle håndvægte i brystpres, jeg vil gerne tage 70'erne for 10 gentagelser. Så er det sådan, okay, men så er det det, der er målet lige nu. Hvad ligger jeg med nu? Jeg ligger med 65'erne. Okay, men så det tager måske 3 måneder at komme derop. Fint. Og det er 65 kilo i hver hånd, vi snakker her i Frøsko. Så... Nemt. Ja, jeg siger dig, du kan ikke gå ned i dit lokale selv og finde en, der er 65 kilo. Det kan jeg love dig. Kan jeg tage, men du har ikke nogen idé om at sådan, altså på scenen selv igen? Jo, det vil jeg gerne igen. Okay. Jeg holder sådan korten lidt tæt, fordi der er noget med, at man kan sige, jeg coacher mange folk, som stiller op. Jeg har selv trænere ansat under mig, som også coacher folk, der stiller op. Jeg ejer DFNA, jeg promoverer naturlig bodybuilding i Danmark. Der er lige en lille grad af forventning, så hvis jeg skal stille op igen. Ikke? Og derfor så er jeg sådan, okay, men det eneste, der skal være min motivation, og det eneste pres, der skal være for mig, det skal være det der med, okay, rent faktisk at gøre det, for jeg har jo gang i mange gange tid ved siden af. Ikke? Det der unødvendige pres på siden med, at man skal leve op til sociale medier, og det har jeg ikke lige brug for. Hvis jeg stiller op, så bliver det, fordi jeg laver sådan et sommerkort, og så tager jeg det lige en gang mere. Ja. Skal du lige ud og flex? Ja. Så stiger lige i strandform. Ja. Ser du bare 2 boobiebjørn, der ligger nede ved stranden og får milkshakes, mand. Men, hvad fanden kan du stille op i? For du kan vel ikke stille op i det, der er forbund? Eller hvad? Jeg skal til Tyskland, så okay. Der er en... Open Danish Championships er jo det danske show, jeg ejer, som man stiller op i som dansker. Og hvis man så klarer sig godt der, så kvalificerer man sig til andre shows. Det er sådan et stort forbund, hvor jeg er en affiliate af det. Mm. Og jeg kan ikke stille op der, men jeg kan så stille op i Tyskland til det tilsvarende show. Ja. Okay. Så det kan jeg godt gøre. Hvis jeg stiller op med eget show, det bliver mærkeligt. Ikke? Det er ligesom Nikolaj Stockholm, der vandt, eller blev nomineret til årets komiker, mens han selv var vært. Ikke? Ja, ja. Og så hvis han selv arrangerer det også, så bliver det rigtig klamt. Ja. Ikke? Og som selv, næste er... Han er pissedygtig ham her, der kommer på nu. Og jeg har lige hyret dommerne, og yes, det er godt. Oh, shit. Ja, præcis. Ej, hvor okay, så hvad, altså, er der nu, altså, du har jo kørt det her landstræner. Hvorfor siger landstræner? Er det ikke landstræner? Jo, det er det så. Okay. Det er så. Ja. Altså, hvad er de næste mål? Altså, du virker virkelig, som du selv siger, dygtig til hele tiden at have mål og sætte. Er der sådan, altså udover at du så selv på et eller andet tidspunkt stiller op, er der nogen altså, mål? Ja, altså målet lige nu, det er jo sådan, det skal være sådan, at hvis man siger bodybuilding, altså tænker man naturlig bodybuilding. Mm. Så bodybuilding, naturlig bodybuilding burde blive kaldt bodybuilding, og så er der enhanced bodybuilding. Ja. Hvor lige nu er det modsat, ikke? Lige nu er det bodybuilding, det er der, hvor man gråder, og naturlig bodybuilding, der bliver man nødt til at tale sig. Ja. For mig set giver det ikke mening. Nej, det er faktisk rigtigt. Det er faktisk dumt, ja. Det er lidt fjollet. men det er jo helt way back, altså Arnold Schwarzenegger, og det var ham, der ligesom gjorde bodybuilding kendt, ikke? Og det er sådan, han gjorde brug af præcisionsfremmende midler, og så tog det jo bare en retning, ikke? Hvis ham, der vinder, han sætter ligesom standarden, og for at de andre kan være med, så bliver de nødt til også at gøre det. Og så er folk bare blevet større og større og større, større. Sådan er det jo. Hvad gør steroider egentlig ved kroppen? Altså, jeg ved bare, at man kan blive store af dem, men man skal vel også træne for dem? Altså det er ret spændende, fordi der er blevet lavet nogle studier, hvor man har sammenlignet 3 grupper. Ja. Så der var nogen, som gjorde brug af anaboliske steroider, og de trænede ikke. Mm. De lå bare på sofaen. Så er der nogen, som bare styrketrænede, og så er der nogen, der styrketrænede og tog steroider. Ja. Hvem fik dårligste resultater? Dem, der bare tog dem, tænker jeg, lå på sofaen. Nope. Nej. Dem, der trænede naturligt, fik dårligste resultater. Dem, der lå på sofaen, men tog krudt, havde faktisk en lille smule bedre resultater. Det er sygt, mand. Så det er rimelig potent, det der. Ja. Vi gerne lige med det samme fraråd alle vores lyttere til at ligge på sofaen og til at stive ud. Ja, præcis. Jeg vil sige, det er et ældre studie, der er lavet. Der er ikke blevet lavet så mange studier på det, fordi det er sådan lidt uetisk. Og det er det, der problemet. Det kunne være fedt, hvis man undersøgte det lidt mere, fordi hvis der nu er nogen, der kommer og siger, hey, jeg vil gerne stille op i Mester Olympia,
så kommer man til at sige til dem, okay, guess what, du kommer ikke til at gøre det naturligt, så skal du den vej. Men så vil man da ønske, at der i det mindste var en eller anden form for guidance, der blev lavet nogle, hvad siger man, nogle studier på det, måske nogle læger kunne hjælpe dem eller noget, ikke? Altså, you do you, men gør det på en sikker måde. Mm. Men ja, så det gør, altså nu er jeg heller ikke ekspert i det, men det gør, det er, at du kan bare restituere bedre, så du kan lave mere. Hvad er det noget, man spiser, mere, eller noget, man skyder, eller hvad er det? Jeg tror, du kan få det hele. Altså, okay. Hvor du skyder og spiser alting. Ja. Ja. Men er man ude i, at det er sådan noget, man om i en baggård med en, der kommer med en hætte nærmest og afleverer det til en? Eller, altså, jeg skal være lidt sige, du kan trække det automaten. Nej, men det gør jeg nedfældt. Altså, nu har jeg jo... Jeg kommer originalt fra en lille by, der hedder Assens, men jeg flyttede så ret hurtigt til Randers, og der trænede jeg i et center, hvor jeg kunne se, der var mange, der gjorde brug af det. Mm. Så vi kunne forstå, så er der typisk en eller anden, der dealer det. Mm. Men altså, men ja. Ja, okay. Ja, for det, altså, jeg kan huske, jeg har hørt en eller anden bog, nogle af de der rockere, guldfuglen, eller hvad fuck det hedder, hvor man følger rockere. Og der er det jo en af de ting, som de sælger, lidt ligesom de sælger kokain. Mm. Det er også anaboliske steroider, fordi også tit mænd i det lag, du ved, gerne vil se fuldstændig vanvittige ud, ikke? Men det sjove er jo det der med, at man typisk associerer, hvad kan man sige, bodybuilding også med sådan lidt mere det hårde miljø, ikke? Mm. Men hvor er det? Altså, jeg skulle næsten invitere med til, I har her med billetter til DFN næste år. Fordi det, I skal se, det er, at det miljø, der er naturlig bodybuilding, det er slet ikke ligesom, altså, det er i et enhanced bodybuilding. Det er sådan meget, altså meget, hvad kalder man, analytiske personer, der er sådan meget nørdet med deres træning, og så, du ved, hver dag passer de deres træning, deres kost, og så deres familie. Altså, det er sådan, det er typisk ikke de her typer, man ser i naturlig bodybuilding. Nej. Og det er ret sjovt skæld, fordi normalt, når du er til bodybuilding-konkurrencer, jeg har været til bodybuilding-konkurrencer en million gange, og der er altid lidt sådan en, du ved, sådan en badass-stemning, og i publikum kan der godt nogle gange være sådan, du ved... Men gør det ikke også det? Altså, studierne gør det ikke også noget ved ens... Jo, aggressiv i hvert fald. Det er, det er i hvert fald, og lille pik, ikke? Er det ikke de to? Jeg mener, at det, testosteron stiger, altså testosteronniveauet stiger, og det, der producerer testosteron, det er jo din klunker. Ja. Så det er dem, der skrumper, fordi nu er der ikke længere brug for dem. Agtig. Nå, så ligner det bare, man har en større en. Ja. Nå, men så får man så, altså, så ser det også mærkeligt ud, hvis der hænger to ærter, ikke, til sidst. Og man er det så voldsomt? Altså, igen? Altså, jeg ved det faktisk ikke. Nej. Jeg ved sgu ikke. Men... der må være foretaget et studie. Klunkestudiet. Men det er meget sjovt, fordi så til, nu skal jeg sige, jeg har kun haft DFN, altså Open Danish Championships 2 år. Ja, det var helt for nyligt, jeg har overtaget det. Var så heldig og fantastisk, at det blev udsolgt begge år med publikum. Og der var både bedstemøder, og der var folk, som ikke anede noget om bodybuilding, men bare mødte op og var sådan, og det virkede meget interessant. Alene af den grund, at der blev testet, så de sådan tænkte, det er spændende til, hvad kroppen kan naturligt. Stemningen var helt anderledes i salen, og det var rigtig spændende at opleve, at stemningen var anderledes i salen, selvom det stadig var en bodybuilding-konkurrence. Jeg tror det, fordi det ikke er det der hårde miljø. Fordi hvis du tager det videre og så videre, så er der mange, som du selv siger, så er det måske de hårde miljøer, man også dealer det og så videre, og så er det måske også den type, der kommer til bodybuilding-konkurrencer. Mm. Så det, jeg prøver ligesom også at gøre bodybuilding mainstream herhjemme, ikke? Og hvordan kan man gøre det mainstream? Jamen det er jo også ved at se dem, der som står på scenen. Et, de er testet. To, det er rent faktisk kroppe, hvor man tænker, okay, men det er achievable, den er. Fordi heavy bodybuilding, det vejer altså kun 80 kilo på scenen. Ja. De vejer 120 kilo. I det andet, ikke? Altså, ja, det er helt andet. Ja. Og det tror jeg er sundt for folk at se. Fordi de er sådan, okay, det kan lade sig gøre. Der var mange folk til Open Danish Championship i år, som altså var sådan i 50'erne i publikum, hvor man kunne se, når masterklassen så kom på, så var de sådan, så satte de sig op i stolen, ikke? For sådan, okay, ham der er på min alder. Ja. Du ved, og så står der sådan en gut på 55, som faktisk er i en rigtig, rigtig hederlig form, ikke? Ja. Og det kan måske også inspirere lidt. Til at er, det, okay. Er det på samme måde, altså er det i Danmark, vi er langt fremme med det, eller er det også sådan, altså det er den generelle tendens i udlandet, at naturlig bodybuilding er på vej frem? Altså generelt set er det på vej frem, men i Danmark er det virkelig. Okay. Altså, ja, men det er ikke bare nordiske lande generelt, som har fart på med det? Nej, i Sverige eksisterer det ikke, og i Norge er det helt nyt. Altså, det er sgu Danmark. Vi er kæft, virkelig... jeg tror, at der er nogle solide nordmænd deroppe. Ja. Men altså, vi var, i Danmark er vi gode. Vi var jo til VM. Dem, som vinder mit show, de kvalificerer, altså vinderne, kun de kvalificerer sig til VM. Vi trak jo 10 guldmedaljer til VM i Danmark. Okay, sindssygt, mand. Ja. Altså, lige for nylig, hvor vi havde 15 personer, der kvalificerede sig, vi har 10 guldmedaljer. Vi kom altså en lille bitte nation, så vi var den mest vindende nation til verdensmesterskabet i naturlig bodybuilding. Det er ret meget, fordi altså, mener, vi er jo ikke særlig mange mennesker. Nej. Men hvad er det, det går ud på? Hvordan vinder man? Fordi som jeg kan forstå det, så man stiller sig op på en scene, så har man nogle positurer. Mm. Nogle poseringer? Ja, poseringer, hvor man spænder en
vis del af, af kroppen, ja. Og, og så skal man smile helt overdrevet, har jeg set. Jamen, det er virkelig meget smil, der er på. Man kan bare se, de har det ikke godt. Ja, du har set rigtig meget. To måneder med riskiks og kylling, ikke? Man er bare, kom ud, så jeg får den sneakers, mand. Men hvad, så, så er der et dommerpanel, der vurderer, hvem der har flottest muskulatur, eller mest kontrol over... Du, ja, altså for det første, så er nogle dommere, som selvfølgelig har taget nogle dommerkurser, som ved noget inden for det her. Og mange af dommerne har gjort det i 30 år, ikke? Og du bliver vurderet på symmetri. Så det handler om, hænger overkroppen sammen med underkroppen, højre og venstre og så videre. Åh, ja, ja. Så er der muskularitet. Hvor muskuløs er du? Inden for den givende klasse, der er ligesom nogle krav inden for klasserne. Og så er det 5%. Og så er der faktisk også et niveau, der hedder præsentation. Der er nogle proceningsrutiner og sådan. Hvordan måler de fedtprocent? Altså, nej, det er bare visuelt. Man kan simpelthen... Okay, fordi jeg tænker, så kommer der sådan en lille apparat frem, sidder man i en stol, og alle sidder og hæpper det. Det kunne være klasse. Stort tal på skærmen. Ja. Wow! 4,8! Woo, woo, woo. Og det værste er, det burde man jo egentlig. Ja. Nej, ja. Men du er ikke i tvivl, fordi det, kan du forestille dig... Hvis du står på scenen, og er, det er jo ikke engang, hvad din procent er, det er jo bare, hvad er visuelt markeret. Ja. Ja, så det, du er ikke i tvivl. Ham der, han er helt bløde ben. Ham der, hans ben ligner, de lader granit. Alright. Mm. Ja. Det vinder han noget på, ikke? Ja, ja, ja. Ja, så det er så simpelt. Og så, altså, så man har en lille tanketrus på, for at vise både lov og balle, ikke? Ja. Altså, ja, ja, ja. Men der er forskellige klasser. Der er noget, der hedder klassisk fysik. Det er blevet kæmpestort derhjemme. Det er lidt mere sådan en boxershort. Det er sådan, dækker lidt mere. Lidt mere ligesom Arnold Schwarzenegger. Han havde heller ikke en tanketrus på Arnold Schwarzenegger. Det var lidt en større buks. Ja. Ja. Men der er forskellige klasser. Findes der nogen i sådan, altså USA eller sådan udlandet generelt, som er kæmpestore på sociale medier, som er naturlige? Ja. Okay. Ja, det er en ting. Hvem er det? Der er mange. Der er en, der hedder Sam Watt. Sam Watt, han er 52 år gammel. Okay. 20 eller 19 gange powerlifting champion, altså squat, deadlift, bænkpres. Så stiller han en gang med mig op i bodybuilding, og så får folk bare tæv. Han er 52. Men er det, fordi jeg kender sådan nogen, som du selv siger, Arnold Schwarzenegger, og Chris Bumstead er jo blevet kæmpestor, du ved. Er vi tilbage til lidt i, at det er det her ekstreme, fuldstændig vanvittige 120 kilo på scenen? Ja, altså, det er jo sindssygt. Jeg tror, Sam Ward, han vejer måske 100, ikke? Okay. Så han er stor, men er også en genetisk elite. Altså... Han er ikke en hvid mand. Han er virkelig for kæft, mand. Det er, når, hver gang vi stiller op til bodybuilding konkurrencer, jeg elsker det, så kommer man til konkurrencerne, og så snakker med min gode kammerat Frederik Ibsen, som også er bodybuilder fra Danmark. Og så er han sådan, jeg håber bare ikke, Sam Ward, han kommer. Fordi det er sådan, der er bare noget med generne. Rigtig mange fra Afrika, de har bare nogle fantastisk meget runde muskelfiber. Du ser nogle gange nogen, som, du ved, det eneste, de gør, det er, det er bare hårdt arbejde, og de spiser ikke op med protein, og stadig fantastisk fysik. Hvor man sådan tænker, man kommer bare ikke til at se sådan ud. Det er faktisk en ting. Det er ligesom det med det mængden af hvide og røde blodlegemer. Der er seriøst forskel på genetik. Det er rigtigt, ja. Og der er man bare sådan, it is what it is. Ja, ja. Og så det er, men Sam Ward er, altså, kæft, var han god. Det er også en vild sport, ikke? Hvor at lige meget, hvor god du er, så kan du blive slået af en, som faktisk, altså ikke fordi du ikke har knoklet hårdt, men en, der bare har født med bedre genetik, end du er. Altså det er også benhårdt, ikke? Mm. Ja, men sådan er det måske de fleste sportsgrene. Det er jo det også derfor, basket, så er du også 2,10 meter. Det er også derfor, du bliver delt op i grupper, jo. Og både mænd og kvinder, altså hver for sig, ikke? Fordi ellers så er der jo genetiske fordele. Og det er også derfor, at vi kommer sgu nok ikke på det danske baskethold. Altså. Nej. Men vi kan godt gå til basket, vi kan bare gå i en anden liga, ikke? Jo. Og især i bodybuilding er det meget udbredt, ikke? Fordi der er det sådan, der er så stripped helt af fedtprocent og alting. Hvor det sådan, vi ved jo ikke, om Jonas Vingegaard eller om der er en anden cykelrytter, der har lidt anderledes benmuskulatur i udseende. Det er jo ligegyldigt. Altså, det er det jo sådan, bodybuilding er jo også, det der er svært, det er jo, om man er ved eller ej, så er det jo mindre objektivt, end det er alle mulige andre sportsgrene. Fordi der er ikke nogen point på den måde. Altså, der dommerne sidder og giver point. Hvis der er 10 på scenen, så vurderer de, hvem har nummer 1, hvem har nummer 2, hvem har til nummer 10. Og så er der måske 5 dommere. Og det, de så gør, de starter med at slette yderpolerne. Så forestiller hvis der er en eller anden, der sådan er helt off i placeringen, så er det sådan ud med dig. Ja. Og så tager man et gennemsnit. Og så er det den, der får færrest point, der ligesom vinder. Hvad giver man point efter? Fordi nu, altså jeg kommer fra springgymnastikverdenen, men ud i... da jeg vandt det der fucking luftgitar-show, det var point efter kunstskøjte
pointsystem. Okay. Og der kan man få op til 6 point. Ja. Fra 0 til 6 point. Hvad kan man få op til her hos jer? Og det kommer an på, det kommer ligesom an på forbundet faktisk. Men typisk så vurderer man, så er det 1 til 6 point. Og okay. Dem, der så har fået okay. lave point, er dem, der vinder. Okay. I det her tilfælde. Så det er sådan dem, der samler færrest point, det er, fordi når du samler... Men kan man godt få 5,3 for eksempel? Nej. Nej, så man kan få 5 ja. Eller 6? Præcis. Ja, okay. Præcis. Ja. Men der er nogen, hvor du, altså, vidderligt til bodybuilding-konkurrencer, hvor så sidder der 9 dommere, og så sidder de og dømmer, og hvis feltet er meget tæt, så er det svært at finde en vinder, fordi det vidderligt matematikken er jo, så samler de alle de her point, og så skal de finde gennemsnittet for alle vurderinger, ikke? Og det er, nogle gange, det er jo subjektivt, hvad dommeren siger. Så... super subjektivt, ikke? Ja. Så, jamen, jeg kan bedre lige store brystkasse, jamen, jeg er mere til ryg. Altså, det vil sige. Ja. Det er sindssygt nok. Ja. Har man oplevet, ligesom man nu har oplevet i nogle andre sportsgren, at der er mænd, som føler sig som kvinder, som stiller op i kvinde... Har der været det? Det er svært, den der. Ved du hvad, det er faktisk en ting, som man sådan... Det er først nu, jeg skulle forholde mig til det. Jeg har haft det første leaders meeting. Når man ejer en bodybuilding-konkurrence, så er det ligesom det store forbund, der hedder INBA, ja. Jeg er en del af. Og der har vi ligesom sådan nogle meetings på Zoom. Og de har haft det første meeting, de har eksisteret i altså 50 år eller sådan noget. Det var vist 30 år. Men, mm-hmm. Og det er det første møde nogensinde omkring det her emne. Okay. For man har sådan skulle blive enige om, hvad gør man egentlig? Ja. Og den er spændende, ikke også? Fordi at være mand, som stiller i en kvindeklasse, det er rigtig, rigtig svært som mand faktisk at klare sig godt i en kvindeklasse, ja. Fordi typisk så har mænd bare nogle andre proportioner. Og i bodybuilding-klasser, de kvindelige klasser, der er det meget feminine udtryk. Og hvis det er den anden vej rundt, en kvinde, som stiller op i bodybuilding-klasse, altså en ja. Herreklasse, der er det også bare sådan, good luck. Ja. Der, hvor det går galt, det er jo så, men okay, men er vi enige om, at kvinderne får ordineret en eller anden form for testosteronprodukt, for at de ligesom kommer på det visse niveau. Mm. Men hvor meget må de få? Altså, så det er sådan, ja, når det er ikke ja. Naturlig bodybuilding mere? Ja, så. Ja fordi ja. Så er det sådan, jamen, hvis man nu laver en eller anden måling på, om den her person har X, så nu må de få op til det her punkt. Ja. Men så kommer de hen og ser fuldstændig jacked ud, så ja. Det er sådan, hvad kan dommerne så gøre? Det er virkelig svært. Den er okay. svær. Men det er, jo, svær, ja. Ja, det er jo kromosomerne, som der skal altså, nærmest ændres i med testosteron og sådan noget, ikke? Jo, og det er ikke ændres, men altså, du skal finde den del frem i produktionen, som kroppen ikke kan lave på altså, et X-kromosom, som et Y-kromosom. De er basically bestemt videre. Altså, det er, mm. er jo basically det, der. Men så må de jo ikke være med. Og det er svært, ikke? Fordi ja. Det er sådan noget indtil videre. Jeg har haft en, der har ansøgt om at stille op, som faktisk har været kvinde, som nu er mand. Og jeg var sådan, jeg skulle svare skyldig, jeg må lige undersøge det her. Og finder ud af, at så kræver det altså, rigtig mange papirer, som de skal komme med fra deres læge. Og så skal de også have taget en nuværende blodprøve, der ligesom skal altså, du ved, sikre, at de ikke er gået over det niveau, mm-hmm. som de har ordineret af lægen. For det er jo sådan lidt på egen hånd, ikke? Altså, du får noget, men hvem afholder personen fra at tage noget ved siden af? Ja. Ja, fordi ja, vi ved jo godt, ja, ja. Når vi måler dem igennem blodprøverne eller urinprøverne, som vi tager, jamen så vil der være forhøjet niveauer i den her persons blod, men, ja. Men hvor meget? Hvor fuck, det er et dilemma, mand. Ja. Ja, det. Men de lavede jo reglerne inden for, jeg tror, det er svømning, de har lavet det, at du må ikke deltage på professionel plan, hvis det er, at du har ændret dit køn, imens du dyrker det på professionel plan. Mm. Du må deltage i det inden for den genre, eller inden for det køn, som du har trænet det i. Mm. Altså det vil sige, at hvis jeg har trænet udspring i 16 år som mand, så må jeg ikke skifte til kvinde. Men okay. hvis jeg var startet med at identificere mig som kvinde dengang for 16 år siden, okay. så må jeg gerne, ikke? Nå, okay. Spændende. Problemet er bare, at som svømmer eller som tennisspiller, eller hvad det er, der er der stort skid involveret, som du ikke får hjælp af, hvis du tager testosteron. Ja. I bodybuilding, der er det sådan en til en. Der er det sådan vitterligt, vi har studier, ja, ja. Der viser, at du kan ligge på sofaen. Ja, ja. Så du bliver bedre det er altså til din sport, det der med at ligge. Ja, ja. Det, altså, det er ikke fordi, at jeg har lyst, men det er da nemt. Nå, men man forstår dig godt. Det er derfor, jeg spørger ind til det. Fordi man forstår dig godt, lad os sige, at man har dealet hele livet med at være usikker på sin krop, og lige så kan du få lov at stikke dig. Og så ændrer det, men hvad... Nå ja, hvad plejer man egentlig at gøre det i låret? Er det ikke, at jeg har hørt det låret, det er altid er i? Jeg tror faktisk, det var derfor, man fik lille diller. At lårene blev for store som ens pik, så mindre. Nå, problemet har jeg sgu også, altså. Det, det tror jeg sgu ikke. Altså, snart du bliver stærk i squat, så det er det issue, mate. Ja, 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 ja. Du skal bare blive ved med at løbe efter zombie, eller løbe fra zombie. Ja, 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 altså, jeg løber ikke efter zombie. Fuck det squat der, ja. Fordi det må da også være for dig, det altså, bukser, hvor... Nej, bukser, hvor køber du bukser hen? Du har jo, altså, bare mig med min store røv. Der er sådan noget stretch noget på, ikke? Ja, men det jeg mener. Det du kan vel ikke gå ind i en Levi's og købe på jeans, kan du? Nej. Det findes ikke. Ja, faktisk, altså, det er blevet lidt en ting lige nu. Det er blevet en...
Min kæreste og jeg, min kæreste August og jeg, vi har sådan en ting med, at vi, det er lige før vi sådan otter på, hvor mange butikker skal man igennem, før vi finder nogen. Ja. Vi har virkelig været mange butikker. Men, har du ikke overvejet at lave, altså sådan, jeg tænker, hvis jeg skulle business-wise lige investere nogle penge lige nu, ikke, så lagde jeg en tøjbutik lige ved siden af et fitnesscenter, som kun solgte ærmer i XL. Men problemet er, at det der tøj, du får, er jo så er det sådan noget... Altså, jeg kan da huske, hvad hedder de der Gasp, eller de der sådan helt hardcore bodybuilder-bukser der. Altså, der er jo også meget stilforskel, ikke? Du kan jo ikke bare lave store t-shirts, og så synes alle, det er fedt, vel? Altså, man kan godt få skræddersyet ud ting, det er bare dyrt. Ja, det kan godt forestille mig, at det er ret dyrt. Jeg kan forestille mig at have den business, medmindre alting bare er spandex. Ja. Jeg tror, det bliver nogle dyre produkter, du skal sælge. Det er en hissy superhelt, altså. Det. Mr. Incredible, der kommer væltende ud af H&M, mand. Ja. En spandex-dragt. Ja. Men det, altså, det som jeg synes, der er spændende ved sådan noget med bodybuilding der, det er, at I har det her mål med at komme op og stille jer på et podie. Mm-hmm. Og så, når I er færdige derfra, så træner I vel bare til næste podie igen, ikke? Ja, eller bare, det kan også være, man bare stiller op og finder ud af, okay, men det var jeg god til det her, så vil jeg gerne igen. Det kan være, man finder ud af, det var jeg ikke så god til det her. Det fik ikke så gode point, når så træner jeg bare en anden årsag. Har I fuld kontrol over den her, og nærmest hver enkelt muskel i kroppen? Altså sådan, du ved, hvordan du skal spænde noget på ryggen? Og... Det skal man have. Ja, det skal man have. Er det ikke svært rigtigt at træne? Jo, det er jo ligesom alt muligt. For eksempel vingen, den vinge, der sidder, skulderbladet. Ja, ja. Den har jeg sindssygt, jeg kan ikke finde den nogen steder. Det er ligesom at brække med ørerne, mand. It's gone. Ja, men prøv at jeg har været gymnast og fået at vide, den var rigtig flot, og den er stor og sådan noget, fordi man er som gymnast sådan rimelig, altså forholdsvis trænet, ikke? Ja. Og men jeg havde fået at vide, at jeg havde en stor en, sådan, prøv lige at spænde i den. Sådan, det var sådan, du kan lige så godt bede mig om at brække med ørerne, mand. Jeg kan ikke. Aner ikke, hvordan man gør, mand. Aner ikke, hvor den sidder henne. Men det er jo også, igen, at vi er ude i, det er vel også en ting, som man som coach er inde og hjælpe med og lære, og okay, du skal herom, og rulle skulderbladet der, og tryk der, og du siger bare, ser godt ud, Kasper. Ja, tak. Det er også. Og var smed, ikke? Ja. Og du ruller rundt derovre, mand. Det var fedt. Ja. Jeg har faktisk et spørgsmål til jer, hvis I er klar på den. Ja. Hvad er jeres, sådan helt råt, hvad er jeres syn på bodybuilding? Lige nu. Jeg synes, det er enormt interessant. Altså, jeg synes, det naturlige er mere interessant, bare fordi, jeg ved ikke, jeg synes, det er noget mærkeligt noget, at man skyder sig og bliver helt jacked. Og især fordi, det er lige så meget, hvad fanden er følgeskaderne på det, og så hører man folk, der får knuder i brystet, fordi du jo danner mere fedtvæv, fordi du får de her kvinde, hvad hedder det, stoffet ind, ikke? Men jeg synes også, der er noget måske for ekstremt i det på et eller andet plan, ikke? Altså, det virker voldsomt at skulle ned i... Jeg følger for eksempel nogle piger på TikTok, som er det, hvor jeg var sådan... de var altså virkelig køn piger inden, så bliver det sådan helt surrørs, altså tyndt, ikke? Hvor vi sådan, wow, det er voldsomt på en eller anden måde. Du ser sådan nærmest usund ud, selvom det er jo... Trækket er jo at komme op og se så muskuløs og egentlig så sund ud som overhovedet muligt, men det, jeg synes ikke altid, det er det. Mm. Så det er svært, synes jeg. Ja. Altså, jeg synes, det er imponerende. Jeg synes, det er dedikation på et meget, meget, meget højt niveau. Og jeg synes til gengæld, bodybuilding er pænere hos mænd end hos kvinder. Mm. Og det synes jeg, det er baseret udelukkende på brystkassen. Jeg synes, den ser pænere ud trænet på mænd, end pænere trænet på kvinder, fordi det er jo et fedtdepot. Yeah. Og på kvinder, der er det jo et fedtdepot, som der aldrig kan komme en hel muskel ud af. Mm. Så derfor, det kan godt se lidt spændende ud nogle gange. Det ligner sådan to kugler. Ja, det, især hvis det her får lavet bryster. Ja, lige præcis. Ja, så ligner på sådan to kopper. Men det er jo også mange, der gør, er der ikke? Er mange for kvindelige bodybuilding, der får lavet? Jeg tror, det er træner sig jo, så mister du lidt bryst. Desto flere gange du har været i et vægttab, så forsvinder. Er det snyd egentlig? Altså, er det semi-enhanced? Jeg forstår, hvad jeg mener. Hvad hvis jeg får lavet min røv? Jamen, det fremmer ikke. Det fremmer ikke dine muskler. Nej, men det giver alligevel et eller andet udseende, som er anderledes end de andre. Ja, altså, hvis jeg fik... Men du kan ikke kontrollere det. Du kan ikke kontrollere et implantat på samme måde. Så du kan ikke... Du kan ikke flexe det. Det ligger bare derinde som et lille akvarie. Jo, men igen, når vi er ude i en subjektiv holdning, og hvis der så sidder... Og jeg bliver nødt til at sige, at det gør noget for udseendet, fordi nogen... For der er ligesom symmetri. Man plejer at gå efter den her V-form. Ikke? Så hvis de sådan har nogle baller, så kommer der en smal talje, så skal det ganske også sådan lidt op i et V derfra. Ikke? Ja. Så kan det godt hjælpe lidt, hvis de for eksempel har, hvis de får lavet bryster, men der også er en bikini, så sådan får det til lidt større ud. Det, visuelt gør det noget. Mm. Så, men altså, jo,
jeg tror da, hvis alle gør det, eller der er en regel for, at man godt må gøre det, så er det fint. Altså, det kan også godt ødelægge en symmetriskældelse. Ja, ja, ja. Der er også nogen, der får lavet sådan nogle. Altså, så er der en liter af hver, ikke? Altså, så, sådan, ja, ja. Så står de, som du siger, som et sugerør. Men der er også nogen, der har skudt sig med olie. Altså, men det er jo så for kun at få, det er jo ikke til bodybuilding. Nej. Det er bare for at se stor ud, ikke? Jo, og nogle gange så ser man folk stille op faktisk til bodybuilding shows. Med olie i armen? Ja, fordi de gør lidt forsøg på, at man ikke kan se det. Og dommerne kan bare se det med sammen. Det behøver man ikke være dommer for at se det. Det er jo så tydeligt at se, når man kan du egentlig se sådan ret hurtigt på, jamen også med steroider, kan du se og sige, okay, du bruger steroider? Altså, ved du hvad? Jeg synes, man får en eller anden form for øje for det, men det kan godt være svært. Altså for eksempel, jeg selv er blevet beskyldt for at tage steroider, siden jeg var 18 år gammel. Ja. Altså, det er det også frustrerende, hva'? Yeah, det er da kæmpe kompliment. Altså, jamen, det er det der. Jamen, og det vildt lidt den der, jeg står imellem. Ja. Altså, sådan, ved du hvad, de første 5 år var jeg sådan, fuck, det er frustrerende. Ja. Fordi man føler sådan lidt, at folk ikke sådan rigtig anerkendte en, og måske betvivlede de, at man selv kunne gøre det eller andet. Men så over tid, så var jeg sådan, jeg prøvede at bekæmpe det, og det kunne man ikke. Og desto stærkere og større man blev, desto værre blev det, så var jeg sådan, okay, lad os tage det som noget ros. Mm. Altså, det synes jeg næsten, det er fordi, jeg forbinder steroider med, altså på lige fod med andre form for snydekoder. Jeg bliver fucking irriteret på Roskilde Festival, når folk tror, at jeg er på kokain. Ja, bare fordi jeg godt kan lide at være vågen og holde en fest og, og give den gas, ikke? Ja. Ja, ja, ja. Fucking irriterende. Men, nå, men her er det jo det er jo på en eller anden måde en cadeau for, at du er så du har opnået sådan noget. At man tror, næsten at du har snydt. Ja, altså, ikke? Ja. Jo. Altså, og det er der mange, som, altså, der er rigtig, rigtig mange, som oplever det her faktisk, det bedre man bliver naturligt. Men det er fordi, det er sådan. Altså, ærligt snak, så tror jeg, at jeg har også været heldig med mine forældre. Jeg har valgt mine forældre godt, ikke? Men det er jo sådan, det er. Men over tid, så er det sådan. Jeg har valgt mine forældre. Det er men, sygt nok. Men altså, det, ja. Min mor, hun er desværre ikke længere i dag, men hun var også meget muskuløs. Altså, det var hun bare. Og hvis man så bliver ved rigtig, rigtig lang tid, så ligger det næsten i kortene, at der skal ske et eller andet. Kender ikke det nogle gange, så ser man, der er altid et eller andet familiemedlem, der er skraldemand, som har store biceps, hvor man sådan tænker, altså, træner du? Nej, jeg løfter bare lidt. Altså, nogle gange så er det bare sådan nogle genetiske vidunder. Ja. Jeg så en video eller et eller andet, som sagde noget med, at det var blodåren i skulderen, der var sådan det store telling point, hvis man tog steroider, for det ville man ikke få naturligt. Ja, altså, det, what? Ja. Det, jeg tror, ved du hvad? Igen, så er det sindssygt. En eller anden TikTok, jeg har set, ikke? Så det kan også. Jeg skal ærligt sige, der er noget, der hedder androgenreceptorer, og det er traps og skuldre. Hvis du sådan på meget kort tid udvikler meget store traps og skuldre, uden det andet følger med. Det kan godt nogle gange være sådan, okay, den der person, det er lidt underligt, hvorfor det vokser så hurtigt. Ja. Men jeg tror, at det som plejer at gøre, at man kan se, at folk tager det videre, men der er noget med noget uren hud. Ja. Og så er det noget med, at det kræver egentlig bare lige, at hvis man lige observerer, men jeg tror aldrig, jeg har aldrig nogensinde anklaget nogen for at tage det videre. Jeg ved selv, hvordan det føles, hvis det er, at man føler sig uretfærdigt behandlet, ikke på den måde, men hvis en person bliver meget, meget stor på meget kort tid. Og jeg ved godt, jeg har gener for, at det går hurtigt. Hvis det går hurtigere end mig, så er jeg sådan, okay, det er også lidt vildt det der. Og hvis de samtidig ikke ved op meget om træningen. Det er sgu nemlig til at sige, fordi hvis du kan kigge på to, der træner, så vil man ikke sådan. Altså, jeg steder i hvert fald nogle gange tænker ned i center, og tænker jeg, Jesus, du er stor. Og med den lille erfaring, jeg har, tænker jeg, du aner ikke, hvad du laver, mand. Du ved, svinger bare rundt med tingene og sådan noget der. Ikke? Man tænker, hvad fanden er det? Det kan du umuligt bygge så stor, uden du smadrer din krop fuldstændig. Ja, men det er altså også sindssygt med centre, fordi jeg har virkelig svært ved, når jeg er dernede. Nu har jeg fået det videre af min personlige træner. Jeg har fået nogle ting, man skal gentage. Ikke? Men det er kun de ting, jeg ved, hvad er. Resten, det er noget, jeg ser andre gøre. Det er sådan, om, så tager man vægt og bøjer her. Mm. Der er jo ikke nogen retningslinjer dernede. Hvornår er det forkert? Hvornår er det rigtigt? Hvornår er det forkert? Ikke? Altså, jo, men det var også det tilbage til, jeg sagde til at starte med, at det er noget af det, jeg er gladest for, at jeg faktisk har betalt mig fra. Det er at lære og begå mig. Okay, hvordan laver jeg en squat? En af de ting, for eksempel Morten sagde, da jeg startede, jeg havde sådan nogle løbesko, du ved, sådan halvsmart Nike-sko på der, så ned og træne, og så skulle jeg squatte. Du ved, det wobblede bare helt sindssygt for mig. Så sagde jeg, du skal bare, enten så er det bare strømper, eller sådan en helt flad vanesagtig ting. Mm. Bang! Så kunne jeg bare mærke, okay, der er en helt anden stabilitet her. Okay, du skal spænde op, du skal ned, du skal bukke så meget her, du ved. Når man, det virker jo fuldstændig uoverskueligt at smide en stang på ryggen, og gå ned i en squat, hvis du ikke har prøvet det før. Det er jo totalt ubehageligt. Det er sådan lidt underligt, ikke? Fordi hvis du går til fodbold, så er der altid en træner. Badminton er altid en træner. Håndbold. Yeah. Men styrketræning, af en eller anden grund, så er der ikke nogen træner. Så er det sådan, hey, you know what? You do you. Yeah. Jamen, det er så sygt, hvor man bare ser folk ødelægge sig selv. Jeg har ikke forstand på, men jeg kan godt se, når det er sådan. Prøv at her efterskole, Carl, derovre. Jeg tror, vi skal starte med nogle små gentagelser med et eller andet. Ikke? Altså, der er sådan noget logik inde i hjernen, der kan snakke til en. Ja. Der var mange, der glodede, da jeg tog de der
de der ikke særlig store vægte. Og så lavede jeg syretræning, fordi det har jeg gjort altid til springgymnastik, hvor man tager armene ud, og så skal du køre sådan her med dem i 5 minutter. Mm, nu har jeg lige vist det sådan en hel fuglevinge, ikke? Ja. Og så jo flere vægte jeg tog på, og jo længere jeg kunne holde til det, jo bedre fik jeg styrket selve skuldermuskulaturen, som jeg skal bruge, når jeg stemmer. Og det er en håndstandsøvelse, hvor du ikke må sætte af, hvor du skal via din egen muskulatur fordele den vægtmæssigt, så du kan gå op på hænder og stå der og gå ned i... Ja, jeg kan godt forestille mig, at folk har kigget sådan der, ikke? Ja. Der kiggede folk nemlig sygt meget. Sådan, hvad laver manden? Ja. Sådan, jamen, jeg har... det er også irriterende, men jeg har en plan, ikke? Det er bare med at købe det på vægt derhjemme, og så gjorde det hjemmefra. Det blev så forlegen med sådan... Ja, jeg synes, det var så flot, mand. Det var så flot. Men det var også sådan, havde jeg det egentlig... Lige da jeg så begyndte med at gå til personlig træning, så var jeg også sådan lidt... burde jeg rette? Men jo mere, så var jeg sådan lidt... Du aner jo ikke en skid om, hvor de er henne i deres træningspas. Du aner ikke en skid om, om de er ved at bygge op for en skade. Du aner ikke en skid om hvordan det er det sidste sæt i deres... Altså, du ved, man kan føle sig så klog på et eller andet lort, og man aner ikke en skid om, hvor fuck de andre er henne, ikke? Der er sådan en basic gym etiquette. Jeg lavede sådan en gang sådan en post omkring det, hvor det er sådan... Der er én ting værre end at have dårlig teknik. Det er, hvis du for tidligt vurderer, at der er en anden, der har dårlig teknik end dig selv, og så går hen og giver... Jeg har råd, uden de har spurgt om det. Nej, aldrig i mit liv vil jeg gå hen til en anden og sige, du skal lige... Nej. Man kan godt følge det nogle gange. Jeg kan i hvert fald godt sidde nogle gange og tænke, Jesus, mand, prøv lige at komme helt i bund med den der et eller andet lort, ikke? Men også, den der man skubber på, med, hvor man sidder på sådan en sæde og skal skubbe sådan... Ja, lige præcis. Den forstår jeg ikke. Jeg ved ikke, om jeg gør det forkert, men det er fuldstændig lige meget, hvor meget vægt der på. Den kan jeg altså godt få op og ned igen, uden problemer, jeg fatter den ikke. Du var en maskine, men det er der også mange, men det fatter jeg ikke. Altså, har I set dem der løber rundt, og så når de er færdige med at træne, så sætter de lige ned på, klassisk, når der er nogen, der skal overtage den. Mm, det er jo et ego-game. Hvad fuck får du ud af det, mand? Han går derfra med stolt bryst. Mm. Ja, lige præcis. Åh, jeg er fucking vild 20 kilo, mand. Eller 120, mener jeg. Fedt, man. Jeg tror egentlig, vi er kommet meget godt i mål. Jeg synes, det har været interessant og lærerigt. Jeg tror egentlig, vi ender med at dele den op i to, fordi ellers så bliver det en lang, lang omgang, men det har været spændende. Jeg kunne godt lige tænke mig at slutte på. Kunne du forestille dig, at mig og Kasper kunne gøre os i bodybuilding, hvis vi trænede til det? Er der noget højde? Er der noget... Jeg synes, har vi fordele med skægget? Altså sådan to køleskab på kommodeben? Ja, lige ved. Vi er gode, eller hvad? Altså, jeg tror... Det skal ikke være med zombier i røven og 14 kilo om måneden. Men altså, bestemt. Altså, der findes jo folk, som I kender den standarden, den helt, helt meget tynde spinkle, som ikke rigtig kan bygge muskelmasse. I slår mig ikke som typerne. I slår mig som... Jeg er overrasket over, at du siger, at du ikke løfter jern. Altså, nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg. Altså, at jeg har lige fået en besked fra Heino Hansen, der faktisk har spurgt, om vi skulle til at starte nu. Okay. Men jeg har ikke trænet altså siden... Sidst jeg var i fitness, det var før jeg fik børn. Han er 5 år, ikke? Altså, jeg går jo 3-4 gange om ugen. Prøv at høre. Så det er... Jeg også kommer op og hænge herover. Men jeg kan godt se det varme lidt op. Altså, er det siden, du har kørt med Morten, så har du bare holdt den kørende efterfølgende, eller hvad? Ja, men jeg synes faktisk, det for mig er det blevet et enormt frirum med to små børn. Mm. Det er det lækreste i hele verden. Det er bare nogle små høretelefoner i, og så er bare mig selv. Jeg hører fucking... de samme 8 numre alligevel, fordi jeg skal bare, det kører bare, jeg skal bare have ro i hovedet til at gå og tænke alt det tanker, jeg normalt ikke har tid til. Men kan du finde ud af det, fordi jeg, altså, hvis jeg går derned, så synes jeg, mit problem, det har altid været sådan noget, så skal jeg gøre det her 3 gange, løfte den her 10 gentagelser gange 3 og sådan noget. Bare sådan, jeg forstår det ikke. Jeg fik det, og jeg har tracket siden. Jeg tracker, hvor meget løfter jeg den her gang, hvor meget løfter jeg næste gang, hvor meget skal jeg så løfte gangen efter? Så igen, tilbage til at... Altså, det er lidt ligesom... Jeg vil gerne have der, hvor jeg kan løfte én gang, og så er det fedt. Og sådan, det var hårdt, men det var fedt. du skal være stærk, mand. Det kan godt være, at det skal være... Du skal være en stærkmandsklub. Slip den fiskestang. Altså. Løft nogle sten, ja. Det vil jeg sygt gerne, at vælte nogle dæk og sådan noget. Ja, det kunne du være god til, tror jeg. Jamen, du har også det der grove, det store skæg og sådan noget. Du er sådan en mandemand der. Ja. Jeg kan huske... Og han undrer en, hvis man sådan sagde, nå, men hvordan er jeg træner? Jamen, jeg er jo løbetypen. Ja. Springgymnast og løbetypen, den har du ikke kaldt inden, du havde ikke det. Springgymnast i altså plus 20 år, ikke? Altså virkelig, men så kommer man over på den anden side af 30, og så sætter tingene sig bare lidt anderledes. Og hvis man så ikke holder træning ved lige, det var jo altså 2-3 gange om ugen plus opvisninger, ikke? Hvis man ikke holder det ved lige, men stadig fester og spiser donuts og hotdogs, ikke? Så sker der altså noget med kroppen. Jamen super. Vi vil bare sige pisse fedt, du ville være med, Daniel. Det var og hvis man lige jeg bliver nødt til at smule, jeg skal ud og træne.
Hvis man lige skal finde dig, hvis man ikke lige... Hvor finder man dig hen? Daniel Risgaard på Instagram, og så har jeg en hjemmeside, der hedder renfitness.dk. DFNA, det er en coaching, der er lidt af, der er forskellige steder, ikke? Men inde på min Instagram profil kan man se alting. Ja. Der er link og ellers så nede i centret. Ja, præcis. Fedt. Tak for det. Tak for det. Hej.